Ny satireserie på DR2, hvor du kan følge det spændende liv på et jobcenter. Jeg hedder Kent. Ligesom I kender dig selv, ikke også? Fordi det er lidt det, det handler om. Men også ligesom I kompetent. Ven. Og nu. A-klassen. Bad. Jeg er arbejdsløs, ja. Næste. Kurset starter pip, pip. Onsdag kl. 20 på DR2. Jeg glæder mig.